Denne video viser, hvordan man kan få konstrueret højden i en trekant ABC. Højden er et linjestykke, som går fra en vinkel og vinkelret ned på den modsatte side. Så hvis jeg skal lave højden fra B, så skal jeg altså have et linjestykke, som går vinkelret ned på den modsatte side, den der hedder AC. Trekanter har altid 3 højder, og de kan ofte falde inden for trekanten, men de kan også falde uden for trekanten. Det kigger vi på senere. Hvis man skal lave højden, så bliver jeg nødt til at have en vinkelret linje. Det finder jeg under linjer. Der kan jeg finde det, der hedder vinkelret linje. Så snart jeg går tilbage og klikker på linjen her, hvor jeg ved, at den skal stå vinkelret på, hvis det er højden fra B, jeg vil have fat på, så klikker jeg her, så får jeg en linje, som nu står vinkelret på. Hvis jeg sikrer mig, at den går igennem B ved at klikke på punktet, så har jeg fået lavet en linje, der går igennem B og står vinkelret på den modsatte side. Hvis jeg gerne vil have det, der hedder fodpunktet for højden fra B, så er det det, der ligger hernede. Det kan jeg finde ved at finde skæringsværktøjet, linje og linje. Så får jeg lavet D, og D det er fodpunktet fra højden BD. Nu kan man gøre det, at man laver et linjestykke, som går fra B og til D. Og hvis jeg så slukker den her linje, eller jeg for eksempel laver den stiplet i stedet for, så kan man måske bedre se det. Og så laver jeg den her linje, jeg lige fik tegnet, linjen J. Den kan jeg vælge herude i algebra-vinduet, og den kan jeg måske lave rød, så bliver det meget tydeligt, at jeg har en rød højde på min figur. Og den er fremkommet ved, at jeg tager sådan en vinkelret linje gennem B og vinkelret på siden af AC. Så det røde her, det er min højde fra B ned på AC. Hvis jeg gerne vil have længden af den, jamen så kan jeg bruge længderedskabet, som ligger heroppe. Klikker på B, klikker på D, så får jeg længden BD med så mange decimaler, som jeg vil have. Hvis man er utilfreds med antallet af decimaler, kan man under indstillinger vælge en afrunding. Jeg anbefaler altid, at man bruger 10 decimaler, så kan man selv lave afrunding til 5 decimaler bagefter, hvis det er bedt om i opgaven.